I september 2015 skulle den første danske astronaut, Andreas Mogensen, sendes afsted med IRIS-missionen til den internationale rumstation. Flere gange om året tager astronauter fra hele verden den samme tur, og i den her film der skal vi se på, hvordan man egentlig kommer op til rumstationen med et Soyuz-rumfartøj og så tilbage til jorden igen. Opsendelsen sker fra Baikonur-opsendelsesbasen, der ligger i Kazakhstan, langt fra befolkede områder. Herfra sender de russiske Soyuz-raketter 3 personer ad gangen op til ISS, den internationale rumstation. Raketten er 50 meter lang, har en diameter ved raketmotorerne på 10 meter, og så vejer den 310 tons med brændstof fyldt på. Inde i toppen af raketten sidder selve Soyuz-rumfartøjet. Rumfartøjet det bliver altså først lukket ud ude i rummet. Vi sætter os typisk ombord på Soyuz-raketten 2,5 timer inden opsendelsestidspunktet. Og så sætter vi os ned i vores sæder, spænder os fast, og så begynder vi ellers at tænde for alle de forskellige systemer, altså computersystemet, radiosystemet osv., og så tjekker vi dem en efter en. Vi skal også tjekke vores rumdragt, vi skal sørge for, at den er lufttæt. Så det gør vi også. Og alt i alt tager det cirka 2 timer. Og hvis alting så er gået godt, og der ikke har været nogen problemer, så har vi så den sidste halve time til at sidde og slappe af, mens de spiller musik over radioen for os, og så sidder vi så bare og forsøger at slappe af og gøre os klar til, at vi bliver sendt i rummet. Ved tiden T-0 letter raketten. Det kalder man også for liftoff. Der er fuld kraft på raketternes motorer, der her i begyndelsen består af 5 raketmotorer, det man også kalder for trin 1. Raketten er sat sammen af 3 forskellige trin med hver deres motorer. På den måde kan raketten smide trinene og deres motorer, når de ikke længere skal bruges. Efter cirka 30 sekunder vil raketten begynde at dreje af, så den flyver mere og mere vandret i forhold til jorden. På det her tidspunkt mærker besætningen en acceleration på 1,5G eller 1,5 gange tyngdeaccelerationen på jorden. Accelerationen stiger i takt med, at brændstoffet tømmes af, og raketten bliver lettere. Raketten er efter 45 sekunder nået 11 km op og bevæger sig afsted med 1640 km i timen. 40 km over jorden kan raketten smide sit nødraketsystem og de 4 boosterraketter, og raketten fyrer nu med sit andet trin. Jo mindre masse raketten slæber med sig rundt, jo mere effektivt kommer den fremad med de raketmotorer, den har tilbage. De dele, der smides af raketten, lander i et ubeboet område ca. 350 km fra opsendelsesplatformen. Efter ca. 2,5 minut bliver skallen, der beskyttede selve Soyuz-rumfartøjet, skudt af. Rumfartøjet er nu helt blottet ud mod rummet, og lyset kan trænge ind igennem vinduerne til besætningen. Det er omkring 5 minutter siden, at raketten lettede fra jorden. Tredje trin tænder, og det andet trin skiller fra. Raketten befinder sig nu i 170 km højde, flyver med 13.250 km i timen og fortsætter ellers med at stige. Når hver trin bliver slukket, og det næste starter, så får man det her ordentlige ryk. Ikke? For lige pludselig går du fra at blive accelereret med omkring 3,5G. Altså det vil sige, du mærker den her vægt på dig, der svarer til 3,5 gange din egen kropsvægt. Så det er en rigtig kraftig acceleration. Og så lige pludselig, altså inden for et halvt sekund, så forsvinder den ikke. Så du bliver ligesom kastet fremad, og så starter næste, og så bliver du rykket tilbage i dit sæde. Så du får de her rigtig store, voldsomme tryk. Ja. Men altså, vi sidder jo rigtig godt spændt fast i vores sæder, så det føles som om, du bliver ligesom slynget frem, men du bevæger dig jo næsten ikke. Så snart Soyuz-fartøjet er i 220 km højde, efter cirka 9 minutter, så smides rakettens tredje trin. Nu er det kun selve Soyuz-rumfartøjet, der er tilbage. Solpanelerne de kan foldes ud, og da der ikke er nogen raketmotorer tændt, så kan astronauterne endelig mærke vægtløsheden. Altså, så snart tredje trin slutter, og vi er vægtløse, så giver vi alle sammen hinanden en high five og fejrer, at vi er kommet i rummet. Ikke? For det er jo selvfølgelig et stort øjeblik. Det er, at man bare er kommet op i kredsløb om jorden, og nu er i rummet. Men det ellers så går vi straks i gang med de næste skridt i proceduren, hvilket er at gøre klar til de første raketfyringer, som skal
løfte vores kredsløb op i en højere bane. Soyuz skal nu ca. 200 km højere op. Men ude i rummet, der kan man ikke bare flyve direkte opad. For at komme op til et højere kredsløb, altså længere væk fra jorden, skal Soyuz nu lave to såkaldte baneskift. Baneskiften er en måde at ændre kredsløbshøjde på, hvor man sparer på brændstoffet, fordi motorerne ikke skal være tændt hele tiden. Det første baneskift kalder man for et Hohmann-baneskift, og her skal Soyuz bruge sine motorer to gange. Første gang for at få fart nok på til at forlade kredsløbshøjden. Har man affyret raketmotorerne korrekt, så vil den ellipseformede bane, man nu er kommet ind i, ramme lige præcis den kredsløbshøjde, man forsøger at opnå. Den anden gang motorerne tændes, er for at få fart nok på til at blive i den maksimale kredsløbshøjde, og på den måde bliver kredsløbet altså cirkelformet igen. Altså for at kunne nærme os rumstationen, så skal vi skifte kredsløbsbane, det vil sige, at vi skal øge højden fra 200 km helt op til 400 km. Og det gør man ved hjælp af Soyuz-raketten, sådan en lille raket, der sidder på enden. Og den bliver så tændt i alt for 30 sekunder eller 45 sekunder ad gangen, mens man øger højden. Og det gør man sådan set ved at øge hastigheden eller den energi, som Soyuz-fartøjet har. Vores rolle som astronauter ombord på Soyuz, det er først og fremmest bare at tjekke systemerne, altså sørge for, at der er tryk på brændstofstankene, at de forskellige ventiler er åbne, og at alt er klar til, at computeren automatisk kan tænde for raketten. Derudover så er vi parate til at overtage manuel kontrol, hvis der skulle ske noget. Så har vi altid den mulighed med Soyuz, at vi kan slukke for computeren og så overtage styringen selv. Men hvis alt går godt, så sker det automatisk. Det kredsløb, Soyuz nu er havnet i, ligger omkring 100 km under ISS. Meningen med det her kredsløb er, at Soyuz kan indhente ISS, fordi det lavere kredsløb har en kortere omløbstid end ISS' kredsløb. Den bevæger sig altså simpelthen hurtigere rundt om jorden. Under ISS-missionen blev Soyuz i det her kredsløb i over 2 døgn eller 51 timer. Men for de fleste opsendelser er det altså kun nødvendigt at blive der i ganske få timer. Heldigvis for besætningen var de ikke tvunget til at blive i deres sæder i al den tid, for selvom fartøjet ikke er stort, så kan astronauterne nu frit bevæge sig mellem de tilgængelige moduler. Soyuz-fartøjet består af 3 moduler. Det midterste modul, det er det vigtigste, det er kapslen, det er der, hvor astronauterne sidder under opsendelsen og under landingen. Og det er det eneste af de 3 moduler, som vender tilbage til jorden igen. På toppen af kapslen, der sidder så et lille bitte beboelsesmodul, som astronauterne kan flyve op i, efter de er kommet op i rummet. Der er et lille bit toilet, som vi kan bruge, hvis det er nødvendigt. Der er også alt vores grej, som vi har med os derop. Der er vores mad, så hvis vi bliver sultne undervejs, altså vi blev selvfølgelig sultne under vores 2 dages flyvning mod rumstationen, så der kunne vi også gå op og få noget at spise. Og så nederst eller bagerst, der er så tredje modul, som er elektronik eller raketmodulet. Ikke? Der sidder ildtankene, der sidder brændstofstankene, der sidder raketdyssen, og så alt den elektronik, som vi skal bruge undervejs. Det andet baneskift, som hedder et bi-elliptisk baneskift, bringer Soyuz det sidste stykke op til ISS. Manøvren kræver, at man tænder raketmotorerne 3 gange, hvor Hohmann-baneskiftet krævede 2 tændinger. Grunden til, at man laver et bi-elliptisk baneskift her, er, at man rammer den helt rigtige højde, meget tæt på ISS, men også rammer den helt rigtige hastighed. De 2 første tændinger bringer Soyuz op i en ellipseformet bane. På det kredsløbs højeste punkt befinder Soyuz sig nu i samme højde som ISS' kredsløb. Nu skal Soyuz tænde motorerne for 3. og sidste gang lige foran ISS, for at få nok hastighed på til at holde sig i ISS' cirkelformede bane. Og nu flyver den altså her lige ved siden af ISS med ca. 28.000 km i timen. Det første sker, når man skal til at koble sig til rumstationen, det er selvfølgelig, at man får øje på den. Og det er et specielt øjeblik, fordi det er noget, man har fløjet hen imod i flere timer. Og så lige pludselig, så kan man se sådan en stjerne. Ja, det var bare et lysglimt til at starte med, men så med tiden så vokser den sig større og større. Og så lige pludselig kan du se solpanelerne, som strækker sig ud i rummet, og som giver rumstationen dens karakteristiske
udseende. Og de bliver så større og større, og så kan man også begynde langsomt at se de forskellige moduler. Og så lige pludselig på et tidspunkt, jamen så er man tæt nok på, at man kan se rumstationen ud af vinduet. Altså før har det jo været på det her periskop, eller på fjernsynskameraerne, som vi har. Men så på et tidspunkt, så er man så tæt nok, måske 50 meter derfra, hvor man rent faktisk kan se den med egne øjne ud gennem vinduerne. Og det er et meget, meget specielt øjeblik. Og det var første gang, jeg tror, hvor jeg virkelig blev klar over, hvor stor den var. Fordi det er meget, meget imponerende at se den her enorme store rumstation komme flyvende hen mod en op i rummet. Nu skal fartøjet hægte sig fast på rumstationen. Det kalder man for en docking. Dockingen foregår fuldstændig automatisk og er styret af computeren på Soyuz. Alle de små tilretninger, der er af Soyuz' bane for at komme til at docke med ISS, er beregnet af Soyuz' computer og et radarsystem. Men skulle noget alligevel gå galt, er besætningens kommandør altid parat til at tage styretøjet og docke manuelt. På det her tidspunkt bliver afstanden mellem de to fartøjer mindre og mindre. Soyuz og ISS nærmer sig nu hinanden med 10 cm i sekundet, og det er altså samtidig med, at de begge to bevæger sig med ca. 28.000 km i timen. Og sådan her ser det altså ud på skærmen i Soyuz, når dockingen er i gang. Thank you, we copy. Mechanical contact. Når fartøjet rammer ISS, giver raketmotorerne på Soyuz et ekstra skub, og herfra får en mekanisme låst ISS og Soyuz sammen. Når ISS og Soyuz er 2-3 mm fra hinanden, så sørger en række gribekroge for at låse dem helt sammen. Men så snart vi har docket, så er det første, vi vil, det er selvfølgelig at gerne at komme ombord på rumstationen. Men der går yderligere nogle timer, for først skal vi igen have tjekket, at Soyuz-rumskibet er lufttæt, og også at den luftsluse, vi nu har skabt mellem Soyuz og rumstationen, at den også er lufttæt. Og det er en proces, som tager i hvert fald halvanden, hvis ikke 2 timer. Så vi må vente, vi må være tålmodige, mens vi gennemgår alle de her forskellige checks. Og når vi så endelig er blevet sikre på, at alt er lufttæt, alt er, som det skal være, jamen så kan vi så åbne vores side af lågen, og så kan astronauterne ombord på rumstationen åbne deres side af lugen, ikke? Og så mødes vi så og giver hinanden et stort kram, og vi bliver så budt velkommen ombord på rumstationen og flyve derind. Og det er et stort øjeblik, fordi lige pludselig så går vi fra den her lille bitte Soyuz-kapsel, hvor vi næsten ikke har haft noget plads, til pludselig at komme ombord på noget, der har samme størrelse som for eksempel en stor flyvemaskine, altså for eksempel sådan en dobbeltdækker flyvemaskine, ikke? Og den er jo, der er jo virkelig meget plads til 6 eller 9 mennesker ombord på sådan en kæmpestor dobbeltdækker flyvemaskine. Efter cirka 10 dage på ISS var det tid for Andreas Mogensen at komme hjem til jorden igen. Turen hjem med Soyuz tager omkring 3 timer. Før nedstigningen til jorden kan ske, så er der en masse forberedelse. Forberedelserne til hjemturen starter nogle dage i forvejen. For først og fremmest så skal vi jo have pakket alt det grej, vi skal have med. Selvom det ikke er meget, så skal det pakkes, og det skal placeres de rigtige steder. Fordi Soyuz, den måde, den flyver på ned gennem atmosfæren, afhænger meget af dens massepunkt. Så du kan ikke bare fylde Soyuz-kapslen op med grej. Det skal placeres de rigtige steder, ellers kan ingeniørerne på jorden ikke beregne dens rigtige bane ned gennem atmosfæren. Så vi får strenge instrukser om præcis hvor og hvad der skal placeres hvor omkring i kapslen, for at sørge for, at massepunktet er præcis på det rigtige punkt. Når alt er klar, slippes krogene mellem Soyuz og ISS. Så skubber et fjedersystem dem fra hinanden. Soyuz skal være et godt stykke fra rumstationen, før det er sikkert at tænde for den store motor. Soyuz er stadigvæk i kredsløb med omkring 28.000 km i timen. Nu gælder det altså om at få mindre fart på, for at komme til at ramme atmosfæren med den helt rigtige vinkel. Opbremsningen sker med Soyuz' motor, der holdes tændt i præcis 4 minutter og 45 sekunder, og Soyuz bremser her, fordi at motoren fyrer mod Soyuz' bevægelsesretning. Det er hastigheden, ens hastighed, der gør, at man er i kredsløb. Rumstationen flyver, og Soyuz flyver med tæt på 28.000 km i timen. For at lande eller vende tilbage til jorden, der skal man sænke den fart en lille smule, så højden på kredsløbsbanen
bliver sænket nok til, at man begynder at ramme ind i toppen af jordens atmosfære. Og så er det egentlig atmosfæren, som står for størstedelen af opbremsningen. Cirka 30 minutter før landingen, 140 km over jorden, deler Soyuz sig op i de tre moduler. Kredsløbsmodulet, nedstigningsmodulet og så instrumentmodulet. Besætningen sidder i nedstigningsmodulet her i midten, og det er altså også det eneste, der er designet til at overleve turen ned gennem atmosfæren. De to andre moduler vil brænde op. Inden vi rammer jordens atmosfære, så er det jo vigtigt, at vi skiller os af med de to andre moduler på Soyuz. Og det er noget, som man er rigtig godt klar over sker, fordi det er, de sidder fast, eller de sidder selvfølgelig fast med store bolde, som så skal springes væk. Så der sidder sprængstof rundt omkring, som så skal antændes. Så det er nogle ordentligt store eksplosioner, man hører i træk. Altså der er sådan 5 eller 6 store eksplosioner, som går af, og det rykker også i kapslen, så man kan mærke sådan, at kapslen rykker en lille smule, mens de her to moduler bliver sprængt af. Og hvis man så også er heldig, så kan man også endda se nogle af modulerne ud gennem vinduet, når man flyver forbi dem. Nedstigningsmodulet er udsat for ekstremt høje temperaturer på vej ned gennem atmosfæren. Derfor er bunden af Soyuz lavet som et varmeskjold, der kan brænde op under nedstigningen. Modulet er i øvrigt designet, så det selv retter varmeskjoldet ned mod bevægelsesretningen. Efter ca. 6-7 minutter og en højde af ca. 35 km, bliver luften så tæt, at nedbremsningen giver belastninger på 4G, altså vejer besætningen her 4 gange så meget, som de ville gøre på jorden. Ved 10,5 km højde er hastigheden 800 km i timen, og her sænker man yderligere hastigheden ved at sende en serie af faldskærme ud. Kun 5 km fra jorden skydes varmeskjoldet og de ydre vinduesglas af. Soyuz udlufter nu ekstra oxygen og brændstof fra tryktankene for at mindske sandsynligheden for en eksplosion ved landingen. Og så sidder man ellers på det tidspunkt i de sidste par minutter og venter spændt på at ramme jorden. Man forsøger ikke at tale med hinanden, for man vil helst undgå, at man har munden åben med tungen mellem tænderne. Fordi når man rammer jorden, så er det med et voldsomt, voldsomt brag. For mig føltes det, som om vi ramte jorden 2 gange. Jeg tror, første gang, det var, da vores landingsraketter blev tændt. Der er sådan nogle små landingsraketter, der hedder soft landing engines. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor de hedder soft, fordi den opbremsning eller nedbremsning, som de skaber, den er så hård, at jeg troede på det tidspunkt, vi havde ramt jorden. Men så faldt vi så den sidste meter, ramte jorden, og så tippede kapslen, og så rullede kapslen lidt. Så det er en voldsom landing. Jeg tror, der svarer lidt til et bilsammenstød, men heldigvis gør det ikke ondt. Vi får lidt af et chok, vi mister måske pusen lidt, men fordi vi sidder i de her sæder, der er støbt til os, så gør det heldigvis ikke ondt. Det er et specielt øjeblik, når lugen bliver åbnet, også fordi man får den her kolde, friske luft ind i kapslen. Kapslen er jo blevet rigtig opvarmet under nedstigningen og landingen. Altså den her varme fra atmosfærens opbremsning har jo skabt en høj temperatur ind i kapslen. Og jeg kan huske på det tidspunkt, der storsvedede jeg. Altså jeg var virkelig, virkelig svedig fra den her varme. Og vi landede så meget, meget tidligt om morgenen i Kazakhstan, der midt i september, hvor det er ved at blive koldt, det er ved at blive efterår. Så når lugen blev åbnet, så kom der den her rigtig friske, kolde morgenluft, eller ja, morgenvind ind til os. Og det var virkelig, det var en herlig fornemmelse at kunne sådan indånde den friske luft igen fra jorden.